Hej med jer, og velkommen til den her lidt hurtige opsatte Watch Dogs 2 livestream. Jeg vil komme i gang med at spille spillet. Vi starter bare for ny. Jeg håber, at jeg er godt alle sammen. Og jeg håber, at I vil kunne lide den her livestream. Jeg havde lige tid. Lad os se. Det er fint. Jeg havde lige tid til at livestreame noget af det her, så jeg tænkte, hvorfor ikke komme i gang. Det er fedt at se, hvor mange af jer, der allerede sidder og kigger med derude. Virkelig, virkelig cool. Og jeg håber, at hvis I kan lide den her video nu eller senere, så giv den en like. De hjælper os rigtig, rigtig meget. Men hey alle sammen til Kasper, til DK Godt, til Kevin Birkedal, til Nikolaj, til DK Noah, Mille. Det er mega fedt at se, at I alle sammen kigger med derude. Thor. Og det er fedt, I sidder og siger hej. Jeg håber, I kan lide, eller jeg håber, I kan alt for meget imod, hvis I ser den her live, at det bare er sådan, lige pludselig opretter den her livestream. Men det er tit, så sidder jeg bare og venter til klokken 19, når jeg laver de her livestreams, når jeg egentlig bare kunne gå i gang før. Og til alle jer, der måske skal til at spise eller et eller andet. Det kan også være, at I ser det her om natten. Ja, sådan, det ved jeg ikke. Men alle jer, der skal til at spise, bare rolig livestream beliggende på kanalen. Så det gør alle vores livestreams. Lad os se, hvad der er for noget, jeg. Jeg ved ikke, om der er undertekster på endnu. Det er på PlayStation 4. På nuværende øjeblik, så er det udkommet på PlayStation 4 og Xbox One. Og så kommer det til PC i slutningen af måneden. Slutningen af november her. Jeg tror, det er 29 eller sådan noget. Der er undertekster på. Er vi allerede i gang? Det er vi. Fedt, så der kører vi. Det er bare normal PlayStation 4, jeg spiller det på. Det ser fint ud over på livestream. Er det vores computer, vi snakker med? Eller? Ej, det er nok ikke. Wow, okay, jeg skal lige finde ud af kontrollen her. Så cover er simpelthen en standard ting. Hvad med hop? Climb er simpelthen op på knapperne her. Nå! Altså, hej Thomas, stor fan af dig, tak, fan af dit arbejde. Tak Nikolaj, jeg er super glad for, at du siger. Lige kommet og gået glip af noget. Mikkel, det er lige begyndt. Det her, det er starten af spillet. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Det ser ud som om, vi sprudte ind et sted. Jeg følger ikke rigtig med. Vi har sådan en lille stun gun, ser det ud til. Hvis I forresten ser det her, er det så også. Okay, så alt foregår simpelthen på de høje R2 for at komme op og ned. Ligesom Assassin's Creed-ish. Der er en vagt. Hvis I vil se mere Watch Dogs 2, selvfølgelig giv vi en like, det hjælper altid. Hvad er det, der stod? Camera? Jeg står lidt ude i... Jeg hacker kameraet, og så kan jeg se. Det kunne man også originalt. Der kan man sikkert tagge folk og sådan noget, ikke? Yes, det er det, jeg gør her. Nej, hvis I er interesseret i mere Watch Dogs 2, så kommer jeg til at lave nok endnu en Watch Dogs 2-relateret video i hvert fald, hvor jeg unboxer noget Watch Dogs 2-relateret. Jeg vil ikke sige, hvad der er nu. Men det er ikke bare sådan en normal Collector's Edition. Det er sådan lidt sjov sampak. Nogle af jer ved måske, hvad det er. Lige nu prøver jeg bare at hacke mig derhen, ligesom med kameraerne. Men jeg gætter på, at vi skal ud af det her. Men en fin måde lige at holde sig orienteret. Forløbig virker det rimelig smooth. Jeg ved ikke, om den har givet mig nogen sådan ting at huske. Jeg har den her stun gun. Hvor mange skud har jeg med den? Det kan jeg faktisk ikke se. Lad os se. Godmorgen, Thomas. Godmorgen. Lad os se. Er du model? Nej, det er jeg godt nok ikke. Det bliver jeg aldrig. Det var så ikke meningen, at skyde ham, men det var meningen, at jeg skulle lave melee våben med den der. Den her, som jeg kan huske, de reklamerede en masse for, det her, han har her. Det er sådan en billiard kugle, åbenbart bundet fast til en ledning, eller sådan noget. Jeg forstod det aldrig helt, det er. Jeg skal måske være ærlig her. Hvilket lyder det værre. Jeg har været super skeptisk med det her spil. God start, vil jeg sige lige nu, men hele den er hipster-stil. Jeg ved ikke, så det er for meget. 2 timer siden, så glæder jeg mig til at se den her. Hjælp mig, hvis jeg har problemer. Ved du hvad? Det her det er ikke en pro-gaming-video. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal derover. Jeg vil gerne prøve at lave melee-angreb på nogen. Men der kommer vist en gunde derovre, ikke? Så jeg skal nok ikke overfalde ham her. Eller skal jeg? Han hører ikke en skid i hvert fald. Kan du se mig her? Kan du se mig? Hvad? Kvæl? Okay, jeg tror bare, jeg kvalte ham, så han blev bevidstløs, vel? Det virker lidt voldsomt, det der. Hej! Og alle siger hej. Og så er nogen, der sidder og siger til jer, gulddreng. Det er festligt. Jeg læser så mange gulddreng-kommentarer for tiden, det er helt ufatteligt. Okay, det. Det var sejt, det der! Nej, grunden til, at jeg gør det, det er, at jeg har lagt nogle videoer op på DR3's YouTube-kanal med gulddreng. Det er helt vildt, hvor mange holdninger folk har til ham. Hold da op!
Personligt synes jeg, han virker som en sjov nok fyr. Som bare ligesom benytter sig af hele det her. Sådan. Lad os pisse nogle folk af, så de deltager helt vildt meget på videoer. Okay, det er måske ikke sådan en video her, eller sådan. Jamen der sidste stund, når jeg spiller sådan nogle spil her selv. Hvad er det? Jeg troede, det var en mærkelig gås. Millie! Nej. Nå. Hvorfor troede du, det var en mærkelig gås? Unlock. Det var måske rigtigt, vi skulle herop. Og jeg troede lige, vi skulle gøre med det shit minispil, det skulle ikke. Jeg troede ikke, det var så nemt. Det her forløbig, det er det intromission. Forløbig sker der intet, og jeg vil også blive overrasket, hvis det gjorde. Men ja. Det er dig, der spiller WoW. Nej, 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 jeg spiller ikke WoW. Det er Jørgen. L1. L1? L1. Okay, så L1, det er hacking, skal jeg lige se. Jeg aner ikke, hvad der foregår lige nu. Lad os prøve at filme. Jeg håber, lyden er okay. Sig, hvis der er noget andet. Altså, hvis der er noget med lyden. Hacker-typer. He's got a gun. Is that a problem? Well, problems are why you keep me around, right? Time him. Marcus Holloway, hedder vi. Too late. He's in. Already? Han er hurtig hacker, ham her. Jeg ved, om det starter ligesom det første spil. I det første spil bliver man også bare... Bliver man ikke... sådan... narret på en måde. Men i hvert fald bustet. Han er lidt voldsommere ham her, end jeg havde troet, må jeg nok tilstå. Jeg vil gerne have noget motivation på den her karakter, men det får vi forhåbentlig senere, fordi lige nu der virker han lidt som en såkaldt dickbag. Sæt fordi han lige til sin headphones i efter. Hvad er der herinde? Der er en usynlig... Nå, der er en dør. Okay, jeg tror det var en usynlig mur. Og Jørgen sidder og kigger med. Hej Jørgen. Og ja, det er... Hej Thomas! Og ja, det er Jørgen, der spiller World of Warcraft. Faktisk både, det er ret sjovt, fordi både... Jeg har aldrig spillet World of Warcraft. Eller aldrig. Jeg har spillet det i 20 minutter, da jeg havde om det til undervisning på universitetet. Ej, jeg må stoppe mere. Jeg kan snart køre lidt mere frem. I stedet for faktisk at løbe og prøve at opdage alt. Find the access key to unlock. Access key. Kamera. Så kan jeg måske hacke os ind til... Ser sejt nok ud der? Måske... Nå. Men det er sjovt, fordi jeg har kun spillet det sådan 20 minutter eller sådan noget, da vi havde om det i undervisningen på universitetet. Og det var bare simpelthen ikke mig. Det var ikke mig. Og så... Men jeg har hørt Jørgen og Jan tale om det. Sådan intenst. Det er ret vildt at høre dem tale om World of Warcraft. Skal jeg på en eller anden måde komme udenom her? Eller var der en eller anden smart måde? Kan jeg undersøge? Vi kan profile objects. Okay. Okay, så jeg skal profile den her henne. Fint nok. Der er nederen, Frederik. Frederik, han siger, at... Var så hele vejen til København for at hente min Collector's Edition Watch Dogs. Min figur var knækket, hvor efter mit rejsekort også knækker. Så nu er jeg fanget hos min faster. Wow, Frederik. Det var da ufattelig nederen. Så jeg skal scanne. Skal jeg toggle nethack? Åh gud, det er det ikke et rigtigt spil. Det er ikke et godt spil at spille, når jeg sidder og livestreamer, fordi jeg skal prøve at huske de her ting. Okay. Okay, så jeg kan hacke rundt igennem kameraerne i forhold til det her net. Og der behøver jeg ikke at være, ligesom i original, der behøver jeg åbenbart ikke at kunne se kameraet for, hvor jeg er. Det er så længe, det er koblet op, så jeg sådan kan hoppe fra kamera til kamera på den her måde. Det er meget sjovt. Og lidt spøjst. Så her kan jeg, så der var stået en server her, ikke? Hvad kan jeg med den? Physical hack. Så skal jeg så have adgang til den. Fysisk. Det er nok det, der er min mission. Fint. Thomas er sød. Thomas er sød. Nå, hvor er I søde? Hvorfor siger I det? Hvorfor siger I alle sammen, at jeg er sød? Nå, det er Jørgen. Jeg var sådan, hvad foregår der? Sådan der. Tak, Jørgen. Du er fint at aktivere vores seere. Til at forvirre mig totalt. Men det er sødt. I er sød. I er meget søde seere, vi har. Hvem skriver? Ja, det er Jørgen, der skriver. Og Thomas, der taler.
Jeg skal lige en VR-video, og de er så seje. Tak, Philip. Jeg er glad for, at der er nogen, der ser VR-videoerne. Jeg må nok tilstå, at der er ikke så mange, der ser dem, som jeg troede. Men det gør ikke noget. Det er fint. Så længe der er nogen, der gør det. Det er også noget mærkeligt noget at sidde og se på VR-videoer, tænker jeg. Prøv lige at kravle herop. Kan vi komme igennem her? Vi har en vagt derovre. Vi kan bare åbne alle døre her. Eller kræver de strøm? Der er en stor lysende globus. Forløb i vækket, det er meget sjovt. Jeg kan meget godt lige sådan noget sniger, halløj. Kan jeg sådan noget snige mig ind, og så smadre mist. Det var forkert klap. Cirkel. Husk cirkel. Der er en pistol. Kan jeg tage den, tror jeg? Det kan jeg ikke. Og så skal jeg scanne ham, ikke? Medical experiment. Wow. Den vibrerede sjovt der. Shut down the server tower. Så vi skal herop. Fint med mig. Og Watch Dogs 1, hvad synes du om Watch Dogs 2? Forløbig virker Watch Dogs 2 fint. Jeg har ikke spillet mere end det, I ser her. Så min livestream er lige startet. Forløbig virker det her fint. Hackingen, jeg skal lige have det ind under huden, kan jeg mærke. Men det virker glimrende. Jeg er sikker på, at jeg kan opdage en masse ting heroppe, hvis jeg vil. Men lige nu, der bliver det lidt hurtigere. Så kan vi tage ham her først. Der er også en her bagved. Og så kan se mig, hvis jeg kommer rundt om hjørnet, eller kommer han tilbage. Jeg ved ikke, om der er andre på den her sag. Det håber jeg ikke, der er, men jeg regner lidt med det, fordi jeg scannede det ikke så grundigt. Joik! Hops, der fik jeg dig. Så får du en billiardkugle i hovedet. Og nu skal vi bare lige sikre os, at der ikke er andre, der lister rundt her. Det er der ikke. Fint. Sidder og venter på VR-videoerne 24/7, fordi jeg elsker dem. Og får snart selv PlayStation VR. Fedt! Hvad siger du? Pope Progo hedder du. Det er svært navn, når du sagde. Men sejt. Det er mega fedt. Og fedt, Frederik. Jeg håber, jeg kan gøre din aften bare lidt bedre. Bare en lille smule. Det kunne være super. Hvis jeg skulle montere mit webcam herovre, så ville jeg snakke direkte. Ja. Mega fedt. I alle sammen sidder og siger, at I ser vores videoer. Virkelig, virkelig. Ja. Hans Henrik Rohold. Jeg ved ikke, hvad jeg har tilbage af ting for min initiate shutdown. Holy shit. Vi hackede stedet. Hvor kom du fra? Wow. Hvilken sværhedsgrad er det her? Super nem. Hvordan fik vi det der vision på før? Hvad var det, der kom op i luften der? Penge. Kan jeg bare gå hen over dem? Ja, det kunne jeg godt. Nu har jeg min pistol fremme. Vi er opdaget. På en eller anden måde. Jeg kan ikke se en skid her. Men var det sådan her? Sådan her. Så kan vi få noget night vision. Fordi det har man, når man er hacker. Fordi når man hacker, så kan man hacke luften. Det er også lige meget. Man skal have sådan noget vision i sådan nogle spil her. Jeg ser godt nok lige. Kontrollen er lidt funky. Lidt sjov. Jeg er rimelig sikker på, at jeg slipper væk. Hovedsageligt fordi det er det første mission. Og jeg stiger, så jeg kan komme alle mulige steder hen. I den her serverfarm. Hvad er det her? Skal jeg komme ned her? Hvordan bruger jeg den her? 1, L1. Cirkel. Hvordan fanden kommer jeg ned her? Trekant. Jesus, der er mange knapper i brug. Jeg ser ikke jeres video. Ups. Du ser den her på en eller anden måde, så. Hvad er mit yndlingsspil lige for tiden? Lige for tiden. Jeg spiller Doom, faktisk. Doom spiller jeg en del for tiden. Fordi det vil jeg gerne være færdig med. Der ser varmt ud derinde. Jesus. Wow, det er virkelig god ansigtsanimation, det der. Hold op. Ellers ser det lidt groft ud, synes jeg, i kanterne, det her spil. Forhåbentlig kan jeg også, når PC-versionen kommer, også lige teste den. Ellers så kunne det være en af de andre, måske kommer til at gøre det. Og Philip siger, elsker livestreams og elsker spilministeriet. Det er jeg super glad for, Philip. Jørgen Sombra kom ud i dag. Ja, Jørgen, skal du spille som Sombra, hvis du kigger med mere? Tak for at lave så mange ting. Hjælp en masse af gangen, mens jeg sad i rullestol. Og se, nu kan jeg løbe 13,3 km. Mega fedt, Rallovix. Det er jeg faktisk virkelig, virkelig glad for, at du siger det der. Fordi jeg har selv mine YouTubere, som jeg ved hjælper mig igennem nogle perioder. Hvor jeg var semi-immobil. Og med semi-immobil, så var jeg var lidt trist. Vault. Hvordan kommer jeg over her? Kan jeg komme over? Der stod Vault. Hvordan... Der. Sådan der.
Så ja, sådan har jeg det med Game Grumps. Game Grumps, de... de gjorde mig satme glad. Musikken er godt nok semi-intens ved det her. Complete network bypass to unlock. Er det herovre? Tap R into rotate nodes and redirect power. Okay. Skal jeg gøre sådan her, og så et eller andet, halløj? Altså, jeg vil meget gerne begynde det her network. Complete the network bypass to undock. Hvor er et network bypass? Camera, camera. Camera. Nå, det er der, L1. Eller hvad? Ej, okay, nu må I kraftedme stoppe. Der, når det er hernede. Oh my god, hvad sker der for den her kontrol? Det var da helt sindssygt. Så nu skal jeg finde... Okay. Så forbind den der. Okay, det her det er lidt weird. Men fair nok, det kan være, man forstår det efter. Nu den, er den måske fikset nu? Ja, det er den. Nej. Okay. Hvad? Okay, det var måske lige overkompliceret nok, men fair nok, det kan være, det bliver nemmere senere. Åh, oh, Iron Tiger, siger du også nogle gange skrevet på Ultra, hvor du har svaret. Ja, der er en del af jer faktisk, jeg kan se, der er en del alligevel, der spilminister, der også ser Ultra. Så, ja. Men ja, det er mig, derinde der. Hvad spiller du på? Jeg spiller på PlayStation 4. Og hvis jeg confirm et eller andet. Nå, nu sletter vi nok alt vores information, tror jeg. Criminal record. This is bullshit. Nå, det... Han siger, at det er bullshit. Fuck. Slet det. Slet det. Ja, nu så I could just... Sådan fungerer det jo nok. Det er da cirkel threat probability. Så nu sletter vi os selv fra det her system, ser det ud til. Sådan der. Så det virker som om, det er måske et system, der afgør sådan, hvem der er en trussel i samfundet. Det virker lidt sådan, at der stod threat probability. Det er 13 om 13 dage. Illuminati confirmed. Fedt, Asger, og tillykke, når du kommer til den tid. Hvad er nu? Malware. Nu installerer han det her. Det er totalt Mr. Robot. Kan jeg lave en beams? Nu? Hvad? Har de selv bygget din... om jeg har? Jeg har bygget min computer sammen med både Nathalies bror har hjulpet mig med at købe delene, og så en af vores, både Jørgen og min venner, Martin, har hjulpet med at samle den. While tanking an object, hold L... Jesus, det her det er sådan noget... Ja. L1 to open the hacking module. Trigger object functions, create proximity trigger, shut down, attract people towards object. Åh, oh, der er meget kontrol i det her spil. Sådan der. Der var kun én, jeg kunne vælge. Ja, L1. Men det var det, jeg lige har gjort. Og så attract. Jeg kunne også bare løbe op og slå ham ned. Wow, nå, no, jeg lavede simpelthen en bombe af det. Kan jeg bare blive ved med det, munden? Lad os prøve at se. Er der nogen her? Så alle de her kan jeg måske styre. Hack to trigger non-lethal shock. Okay. Og den her kan jeg også bare... Så, de behøver ikke være sådan videre tæt på, ser det ud til. Den her kan jeg gøre alt muligt med. Electric object. Og det her det er bare junction box. Junction box. Jeg synes... Nå, måske har jeg fået de andre tilbage nu. Ja, nu er det fået de andre tilbage. Så der er sådan en timeout på selvfølgelig dem alle sammen. Det virker lidt avanceret det her. Hvor skal vi hen? Du. Vi skal herned. Vi skal langt ned. Eller hvad? Ja, vi skal et eller andet sted under. Åh, oh, det var ikke meningen. Hvad har jeg gjort nu? Jeg har bare sat den til noget. Det var ikke meningen. Og der er hvad? Hvor mange i nærheden? Åh, oh, der kommer en der.
spøjst det her spil. Hvor skal vi hen? Vi skal ned, ikke? Det tror jeg. Det ser ud som om, vi skal nedenunder. Ja, 22 meter. Vi skal nedenunder. Der kommer en masse op nu. Nej, der er en masse, der går ned nu. Det kunne være en god idé måske at lokke dem til. Musikken er lige overkill, men stadig okay. Det var serveren. Shit, der er mange fjender, mand. Men jeg har altså også de der skud, sådan reelt en gun. Hvad hedder dit redigeringsprogram? Premiere. Adobe Premiere. Det bruger jeg både her og på arbejde. Det er virkelig godt. Så hvis jeg hacker den her nu, så kan jeg bede den om attract. Ikke? Lammer den nu, eller hvad? Sådan der, nu larmede den. Men det kan også bare være mig, der larmede, for at være helt ærlig. Nej, det var den, der larmede. Der kom en løbende. Jeg ved ikke, om det var her for at komme herop, men der var en, der løb rundt nedenunder. Sådan der, nu kommer der en op. Og du ryger ned. Jeg glæder mig til, at vi kommer udenfor. Er der egentlig nogen hos os her på etagen? Der er en derovre, der står en lige derovre. Vi skal ned under. Der, det går ikke. Han står så tæt på. Om der er en der. Det er sjovt, hvordan de løber lidt rundt her. Nu prøver vi lige. Ups. Jeg kan godt se, at du kommer tættere på, Mr. Angel. Og nu løber I op. Hvor skulle vi hen? Vi skulle ned. Vi skal længere ned. Ikke? Jeg tror, vi skal. Ja, så vi kan faktisk bare fortsætte ned, måske. Det kunne vi så. Jo, det kan vi godt. Der er en, der så mig der kort. Men de løber bare rundt. Det er lidt ondt at se dem på den her måde. Der er to her. Jamen, vi kan ikke komme over her. Fair nok. Så vi ikke hopper der. Jeg synes, der så død noget der. Han når at vende sig om, men det er lige meget, jeg har ham, tror jeg. Hej, ikke? Det er fint, mester. Hvad arbejder du med? Og har du drømmejobbet? Jeg er faktisk vildt glad for mit arbejde. Jeg arbejder med YouTube. Jeg sidder og styrer YouTube på DR, så jeg sidder lige nu med... Det er Ultras YouTube-kanal, det er sådan set. Oh, shit. Min kanal. Surprise, motherfucker! Sådan der. Smut og Tomse, vi ses på fredag. Ja, vi ses, Jørgen. Jeg glæder mig. Det bliver rigtig, rigtig fint. Nu er der en til. Kom så. Hvor vil du hen? Hvor vil du hen? Vil du ikke gerne herover? Vil du ikke gerne det? Kom nu. De bevæger sig godt nok meget. Det er ret shitty for mig. De løber rundt over det hele, de her vagter. Shit, det er godt der. Det er okay. Bliv færdig, bliv færdig, bliv færdig! Vi er nødt til at tage den anden her. Surprise! Sådan der. Wow, der står en derovre, der står en der. Hvordan kan den person ikke have opdaget en skid? Vi tager seriøst alle vagterne nu, vi gør. Vi løber længere ned. Vi skal også længere ned. Er der andre hernede? Vi har virkelig lagt mange af vagterne ned. Er du sindssyg, mand? Nå. Hvad? Stream comment squad. Nå, der er sådan Michael. Hej, sådan Michael. Lad os se her. Eller Michael, kan man også bare kalde dig. Okay, hvor langt skal vi ned? Må lige stoppe. Kan jeg hoppe ud her? Det kan jeg, den bare. Rips. Sådan der. Ja, der. Jeg tror lige, vi lukker den der efter os. Yes, sådan der. Det er altså mere sneaky i det her spil, end jeg havde troet. Det må jeg sgu nok tilstå. Kommer der ikke nogen vagter ind eller andet her? Det må der næsten gøre, prøv at se. Eller en boss. Måske ikke. Nå. Hyggelig lille stream. Ville ønske, at jeg kunne billede spillet, men det udkommer først 29. Ja, det udkommer først 29. til PC. Men på konsoller, der er det udkommet. Hvad? Hvad? Fuck you, Bloom! Hvad? Hvordan skete det? Han hoppede baglæns ud i sådan... rør! Brækker ryggen, mand! Nå, det var ikke fordi luften ville bære ham, altså. Ja. Udkommer til PC, jeg tror det er 29. Jeg tror nok det er 29. Men, ja, det er der, der siger.
Okay, så det må være etteren, ikke? Eller hvad? Det ved jeg ikke. 213? Passer det ikke mange? Hej, det er godt derude. Skriv det i kommentarerne. Jeg håber, I har det godt alle sammen. The Internet of Things. Ja, ja. Lad os lige blive lidt paranoid over det her. Vi er alle sammen forbundet. Hele tiden. Vi kan ikke slippe vores smartphones. Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold or stolen in an instant. Toys, reporting their playhouses back to marketers. Appliances, consoles and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and... Men ja, Michael, jeg tager nok ting, man også bare kunne køre med gevær. Det kunne du egentlig også i det første Watch Dogs. Det andet er lidt sjovere og sneaky, men det kan godt være, at vi prøver at køre en blanding af det i den her livestream. Hvis jeg når det. Så nu spørger jeg til Suicide Squad. Er der ej? Jeg synes, den er rimelig dårlig. For at være helt ærlig. Jeg fatter ikke, hvad DC laver. Jeg forstår det simpelthen ikke. De har nogle super fede superhelte, men de kan ikke finde ud af at lave en film lige nu. Jeg fatter det ikke. Jeg håber, Wonder Woman bliver bedre, men jeg tror ikke på det mere. For at være helt ærlig. Måske Batman, men der er rygter om, den har problemer og sådan noget. Jeg ved det ikke. Ja, vi ser. Så, ja. Ærgerligt. Wow, sikke en intro. Lad os. Ja. Hacker, de lever gennem memes og grafik og sådan noget. Halløj. Ja. Jeg håber virkelig, det her spil er så hipster, som de har prøvet at få det til at se ud. Sådan virkelig sådan. Åh, hacker sej. Jeg skyder lige nogle mennesker, og så hacker en computer imens. Og så henter jeg dig en person. Hvad fanden? Nej, det håber jeg ikke. Men forløbet virker. Selve spilmekanikken fungerer okay. Jeg skal lige lære knapperne at kende, kan jeg mærke. Nu er han en del af DeadSec. Sammen med ham her. Super. Ham med masken her. Som, ja, det er fint. Har I set Mr. Robot egentlig? Jeg synes, Mr. Robot er en mega fed serie, og det virker som om dem, der har lavet det her spil, har set Mr. Robot og tænkt, lad os fjerne alt det gode. Lad os komme her i spillet. Kom så. Hvor langt er du? Jeg lige startede. Det er det starten. De er begge to sort. Så derfor er din connection. Eller hvad fanden? Det var sådan... Took y'all long enough to come get me. Shit. Godt. Så de er den hackergruppe. I get it. Og de er chill. De er ligesom alle andre. Ligesom alle jer også unge. Alle også unge. I ved. YOLO. Swag. Dab. Dab. Findes også som radio. Hippe ting. Nej. So what's the fix? Altså Mr. Robot, det er en god, ret god serie, det er den i Nikolaj. Det er en rigtig god serie, rimelig langsom på en måde. Jeg ved ikke endda. Det er en virkelig, virkelig fed serie. Må jeg spille? Jeg vil ikke springe det her over. Det var også ødelægte. Okay, så ja, alle holder øje. De er alle sammen utilfredse med systemet. Det er rigtig government. Nå, okay, så de sagde det der med, at de ville arrestere dig, før du overhovedet gør noget. Og der sagde han, det kendte han. We're hackers. Det er rigtigt. Anonymous. Alt det der. Og han vil gerne vise noget. Fint. Og tak, godt at høre, Mads. Vi er glade for, at du kigger vores kanal. Hvem har vundet dit webcam? Jeg tror, vinderen er fundet. Men jeg tror, Jørgen han siger noget om det på et tidspunkt. Eller har sagt noget om det. Kig lige ind på videoen og se om der er nogen. Prøv at tjekke de nyeste kommentarer. Men jeg tror i hvert fald, at han har trukket vinderne. Men mere om det på et andet tidspunkt. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Og jeg ved godt, som Michael, det er ligegyldigt, men jeg vil gerne have det hele med. Nu vil jeg i gang med at streame det. Hvis det kan være, der er nogen, der faktisk gerne vil følge historien og læse under 6.000. Spiller du på PS4 Pro? Nej, det gør jeg ikke. Det er bare normalt PS4. Jeg har ikke en Pro. Så... hvor gammel er du? Hvor gammel er jeg? Der er nogen, der ved det derude, det er jeg sikker på. Jeg brændte mig, og så skar jeg mig i mine fingre, så har det ikke så godt. Det var da irriterende egen trækker. Men det er altid sådan, en ting kommer normalt ikke alene. Hvad er det for noget? You look familiar. Oh. Oh.
Det var en bad guy. Tydeligvis. Hvad var det for noget? Og han er mega fuld. Det her, det var super vigtigt. Det er jeg sikker på. Jeg er sikker på, at det her var meget vigtigere end... Fordi han havde sådan en headset, og han gav ham en telefon, og jeg... Der er nogen, der holder øje med ham. Men det skulle være favoritspil. Lad os se. Eskildin Streams. Tak, Axel. Det er jeg glad for. Nu er flere spørger med. Bedst YouTuber nogensinde har levet. Åh, tak, Henrik Hansen. Det ved jeg godt. Det er fedt, du kigger med. Jeg kan godt huske det også. Jeg troede ikke, du skulle spille Watch Dogs 2. Nej, det troede jeg, det var planen, men jeg havde ikke tid. Nu spiller jeg Watch Dogs 2. Og jeg håber på det bedste. Det er også det, hvis jeg... I ved i hvert fald, at jeg ikke bliver betalt for at lave den her stream her, fordi jeg kom... Det er noget af det første, jeg har sagt, det er sådan her... Jeg er skeptisk. Men jeg vil gerne overbevises. Det er forskellen, tror jeg. Der er nogen, der bare er sådan... det er dårligt, selvom det faktisk er okay. Jeg vil gerne blive overbevist om, det her er et godt spil. Og de har ikke kørt så hårdt på. Mads Røhøft. Hackerspace. Vil man sige noget over en telefon, hvis man er hacker? Vil man ikke tro, at der er nogen, der holder øje med det? Hackerspace. Så kald det et eller andet smart. YOLO hot. Eller måske noget andet. Hader folk, der skriver spørgsmålstegn, i stedet for spørgsmålstegn en gang. Det er en måde at skrive på og virke sådan... Hvad? På det samme som... Spørgsmålstegn, udråbstegn, 1, 1, spørgsmålstegn, udråbstegn, 1, udråbstegn. Fordi man simpelthen ikke kan ramme den der shift-tast, når man trykker på 1 for at få et udråbstegn. Det er bare en måde at sige det. Go. Hvem var Daniel? Nej, okay. Og egen tak er bedst lige for mig. Tak, men jeg vil sige, at de alle sammen er... alle sammen på det spilmiddel er gode. Begge de andre. Og nogle gange Natalie. Jeg kan godt lide at se Jørgens strøm. Hey, vi er ude i farver. Vi har farver i det her spil. Jeg tror slet ikke, der var så mange farver med i det første spil. Wow, de ser lidt groft ud, gør det ikke? Eller er det bare mig? Altså... Det ved jeg ikke. Der er meget noget anti-aliasing. Det er spændende at se, om det ser godt. Jesus, der er meget på skærmen. Det kunne være spændende at se, om PC-versionen ser hvad af det. Hvordan? Så markerer jeg den her, og hvad gør det så? Det har ikke transform. Hack to trigger non-lethal eller andet. Jeg skal stadig, jeg har ikke... De har vist mig det en gang, jeg har lidt glemt, hvad det hele betød. Men vi kan lidt parkour-agtigt, så som at sidde fast. Nej, men okay, jeg håber, at PC-versionen... Det ser meget godt ud i forhold til skygger og sådan noget. Så det er sådan noget for noget virker der til. Vi kan hacke en masse kameraer. Options til at åbne min telefon. Det er sat mig en telefon. Den er større end i GTA. Know it all. Kamera. Kan vide hvor I har det her fra. Det er også lige meget. Hvad er der ellers? Jeg vil gerne finde en main mission. Eller finde ud af hvordan jeg skifter app shop. Er det måske sådan noget? Car on demand driver. Nej. Gallery camera. Nej. Hvad trykker på midterknappen? Får vi kort? Nej. Det er meget gerne her, åbner det her. Install Nuddle Maps on your phone. Det var den forkert. Jeg tror hele tiden, den er højere op. Men den starter på appen. Der. Noodle map. Der. Noodle maps. Ligesom Google. Bare anderledes. Hold by install. Ligesom i virkeligheden. Bare helt anderledes. Fint. Så nu har vi noodle maps. Her. Fint. To purchase and change. Vi har vist. Jeg tror jeg har et outfit faktisk. Okay. Fint. Så vi vil gerne til... Jeg vil gerne skifte tøj. Det synes jeg er sådan en standard ting at gøre. Udover det, hvor er næste mission så? Den kan jeg ikke se nu. Wow, her er selv byen så lød til. Jeg vil gerne prøve at skifte tøj. Så lad os komme herhen. Fast trap. Kunne jeg bare fast trap uden noget videre? Holy hell, eller har det kostet mig 1 milliard i penge i det her spil? Jeg har slet ikke besøgt den location alligevel. Fedt. Lad os se.
Jeg kigger med det samme rundt for at se, har jeg betalt et eller andet for det her, eller rejst jeg seriøst bare derovre? Fedt, fedt, fedt. Nå, men jeg skifter noget tøj bare med typen her. Det her det minder mig om, da jeg livestreamede det første Watch Dogs med Jørgen. Det er virkelig en vanvittig intens livestream wardrobe. Jeg skulle have et eller andet, halløj. Dead sack. Så vi kan tage vores normale dead sack tøj på. Vi kan tage, jeg tror det her, nej. Premium, der havde jeg købt noget. Er der ikke bare et sæt? Det er der måske ikke. Punker uniform. Den her, den ser fin ud, fordi det var den, jeg fik med i for nogle Ubisoft poing. Den der, det er sådan rigtig. Den er lidt mere farverig. Lad os tage den. Ej, den passer ikke til det hvide overhovedet. Og så køb den der, det er sådan standard Watch Dogs. Og så rygsækken. Øj. Ja, ja. Den der, den ser open style. Og vi skal have nogle lange bukser på dig, du. Det er da douchey, så det får han ikke på. Du får en normal kasket på, fordi det er det, vi kender dig for. Og så får du nogle lidt mere praktiske sko, fordi du kommer til at løbe rundt meget. Du kommer til at lave semi-parkour. Er vi ikke meget godt tilfreds med det her? Det håber jeg. Fast travel styrer i det her spil, baby. Tak, Michael. Har du set traileren til Assassin's Creed-filmen? Ja, jeg synes, den ser okay ud. Jeg hørte, at film, det meste af filmen, at alt det, der foregår i Animus, altså alt det, der foregår i, hvad er det, Spanien, det foregår på spansk. Det synes jeg er mega fedt. Jeg har en taser, og selvom I er rockertyper, så er I mega bange for mig. Ej, hvor sjovt. Jeg troede, de ville... Meget sådan. Stille og rolige rockertyper. Kan jeg hoste det her våben? Wow, jeg hackede lige ind. Et kamera. Det var ikke meningen. Buy new pants and clothing. Den vil gerne have, at jeg køber noget nu. Kan jeg løbe? Jeg skal lige se, om jeg kan løbe sådan. Sprinte. Det kan jeg ikke. Det var ikke meningen. Der var et eller andet politihaløj. Jeg skal lige lære kontrollen at kende. Okay, så han løber altid fint. Og ser super suspekt ud lige nu. Hallo. Har gået til parkour. Fedt nok. Lad os se. Nå, den vil virkelig gerne have, at jeg køber noget, selvom jeg har købt noget. I princippet. Godt. Shop. Vi køber nogle bukser. Hvad for nogle bukser? Wow, de er altså meget skinny, dem her. Og dyre. Nå, det... Buy new pants. Hvorfor? Kan jeg få noget billigere end det her? Det kan jeg ikke. Okay, hvor mange penge? Og vi har virkelig mange penge, så det er fint. Så lad os mindst købe et eller andet, vi gider at gå med. De her ser okay ud. Dem her og dem her. Vi tager... Vi skal ikke have noget læder. Dem her. Ka-ching. New clothing added. Halløj. Du sprinter på L3. Ah, okay, cool. Tak, Nikolaj. Så nu skal vi over til hackerspacet. Ah, yes, det er rigtigt. Det er du fuldstændig ret i, Nikolaj. Eller, var det ikke Nikolaj? Jo, det var. Der er hele tiden grafik. Vi kan hele tiden hacke folk. Vi hacker Nelly Pearl, diagnosed with ASPD. Okay. Er hackerspacet lige her, siden at... Ho, hvorfor? Hvad? Er det fordi, vi har våben? Hvordan får I det her våben væk? God damn! Han pakker det jo tydeligvis ikke væk selv. Kom så, lille ven. Hvordan fjerner du den fucking pistol? Hvordan fjerner pistolen? Sådan der, jeg fjerner pistolen, men det er alt for sent nu. Så det er lige meget. Whoops! Parkour! Hey, lidt parkour. Okay, vi løber lige her. Oh, de havde set mig der. Shit, jeg kan jo ikke komme helt op der. Hun har set mig herovre. Jeg kan stadig gøre lidt, men... Stop med at skrive jeres nummer. Jesus. Hvis det er free world spil, er det bare missioner uden free world. Jeg kan godt lide, når et spil har en færdig... Altså et... Hvor man kan blive færdig med det. Det må jeg nok tilstå. Og så er det fint, hvis der er noget andet, men jeg kan godt lide der, hvor man faktisk kan, hvis man vil, tage en helt fast... Fra start til slut.
Det kan jeg ret godt lide. Customize med Thomas. Ja, lad os lige prøve at gemme os lidt. Jeg ved ikke, om de ved, hvor jeg er. Jeg ved ikke, om de flanker mig. Men nu prøver vi lige at gemme os lidt. Og se, hvad der sker. Det er escaping. Okay, vi burde kunne se dem på kortet, tror jeg, politiet. Og det er Adobe, A-D-O-B-E, og så Premiere, det er P-R-E-M-I-E-R-E, tror jeg. Når jeg ikke kan se det foran mig, så er det ikke så godt. Hack Trump. Jeg kan ikke... det ved jeg ikke, om man kan. Tryk op. Nå, det var så der, hvor man fjernede sin pistol. Du skal til storbyen for at fortsætte. Skal du ikke købe en 4K-TV? Det ved jeg ikke, hello my little boy. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke rigtig noget behov for det, må jeg nok tilstå. Jeg er ret glad for det TV, jeg allerede har. Lad os se på kortet. Lad os åbne vores Noodle Maps. Eller også kaldet Noodle Maps. Hvad er det her? Key Data Engager. Okay. Okay, vi hopper lige derover. Jeg ved godt, vi var tæt på, men jeg vil lige se, hvordan det får... Fedt. Jeg skulle faktisk også bare se, om man kunne sådan fast travel på kort distance. Det kan man godt. Nemt. Så det virker så virkelig som om, det, man kan springe meget sådan skod rejsetid over i det her spil. Det er fedt. Det er rigtig, rigtig fedt. Det virker som om, at jeg gerne vil heroppe. Men hvordan? Spørgsmålet om vi kan komme ind ad dørene her. Fordi det virker som om, at det her det er et specielt sted, hvor vi kan noget. Kan jeg komme ind ad døren? Det kan jeg ikke. Men jeg skal nok hacke ham her, tænker jeg. Eller sådan noget. Income. Jeg skriver en besked til ham. Chat. Hey, I have some bad news. Hvad? I told you never talk to me again. Nå, det er det her. Det er han. Han er også syg, ham her. Tested for what? Eller er det mig, der skriver til ham? Eller omvendt? Det forstod jeg ikke. Det var virkelig mærkeligt. Nå. Havde I ikke 1000k subs engang? Vi har aldrig haft noget. Vi har hele tiden... I wish, men nej, vi er bare vokset stille og roligt. Vi har aldrig lavet det der sprint, som nogen andre laver nu. Hvordan fanden kom vi her? Det er som om, at det er oppe på toppen, ikke? Eller hvad? Åh, der er kameraer der. Måske kan vi... Virkelig? Nå. Måske kan vi bruge det til at komme ind her? Eller sådan noget, sådan systemet? Error. Åh, fedt, når jeg scanner mig selv, så kan den ikke fange systemet. Det er en sjov detalje. Så han på den måde ikke bliver bustet. Okay, det må godt stoppe der. Det kan være, at vi først skal gøre det senere. Eller er det den her? Jeg tror først, vi kan komme herind senere. Det er også fint med mig. Tror jeg, måske. Det er fint. Vi prøver at se, om vi kan hoppe til byen. Herover. Ser. Fast travel unavailable. Men kan vi hoppe til den her? Åh, det kan vi. Shit, mand. Lad os hoppe til gastroteatret, så. Hvor er det vildt, at der bare er låst op for det her fra starten af. Det er virkelig fedt. Hvad? Nej. Lad være med at bede om hinandens numre og sådan noget. Det skal ikke udlevere på sådan et sted. Bare skriv i kommentarerne efter eller sådan noget. Men det er Adobe Premiere. Kom mere Robinson Journey ud på kanalen. Der var ikke så mange, der kan se det. Men der er mange, der gerne vil se Batman. Så måske. Men lad os se på det. Jeg ved det ikke. Ah, hvor er det fint det her. Pet. Prøv at se. Det var San Francisco. Det er meget farverigt og fint det her. Det kan jeg godt lide. Det er et farverigt spil. Der mangler noget anti-aliasing. Men det ser faktisk ret fint ud. Wow, hold op. Er der sådan nogen i San Francisco? Det kunne det godt være. Siden det er en by, der ligesom gør sig i regnbueagtige ting. Gå ind i butikken. Nå, måske kunne jeg ikke gøre det inden for butikken. Tak for tippet. Glæder mig til, I får 200k subs af det. Kunne være fedt. Jeg tror, vi er meget træt med alle mulige andre ting. Og han bliver ikke for træt til at løbe, ser det ud til, måske. Nej, han kan faktisk blive ved med at sprinte. Det her spil har alligevel nogle ting, som overrasker mig lidt. Sådan hvor de tænker, ved I hvad, folk er bare irriteret. Nå, du tabte det, ikke? Ligesom alle andre Assassin's Creed spil. Kan du huske mig? Ja, det kan jeg godt se, Xbox One er bedst. Ud af hvad? Det var...
Jeg tror, at alt det der med, at man kan simpelthen ikke sige, tror jeg, om en konsol er bedst eller ej. Der kommer an på, hvilke spil man kan lide. Hvis man er til Forza, så er Xbox One på alle måder bedst, fordi det er ikke til PlayStation 4. Han står bare og spiller. Men hvis man er til Bloodborne og... Det er så sej ud, den her. Hvad er det for noget? Men hvem er du? Talk? So, I rolled a 12 and just barely... Okay, det var ikke det værd. Så vi har vores DedSec hovedkvarter. Bag os i sådan en nerdbutik. Surprise, surprise. Min kat Geo ser med sammen med mig, og det er hyggeligt, Philip. Hej, halløj, Asger. Spil Bros, yes, jeg kan godt huske dig. Jeg husker mange af det, det er fedt. Kender du Just Cause 3, og kan du ikke lave mere af det, vil jeg gætte på? Jeg har allerede lavet noget video med Just Cause 3, men det var sådan lidt. For at være helt ærlig, så har Gix lavet så meget med Just Cause 3, jeg var sådan lidt. Og dengang kunne min computer ikke trække sig der godt. Det kan den nu, jeg har prøvet det. Så de har en hel masse kunstprojekter, hvor de laver en masse med det her. Meget fint. Støt kultur. We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and we can use their processing power for the cause. This is happening. It's really happening. Mm-hmm. Man, this is happening. De laver deres. Hell yeah, man. Barbarians are at the gate ready to bust some Roman heads. Hvordan lever du med den maske på? Jeg kommer ikke til at spille FIFA, Philip. Det gør jeg ikke. Jeg har aldrig spillet sådan et sportsspil. Jeg har spillet UFC, kunne jeg godt lide. Det er vel sport. Og jeg er også lidt NHL faktisk, det har været rigtig sjovt. Og så de gamle NBA-spil. Men aldrig FIFA. Det har aldrig fanget mig. Fodbold i det hele taget har sgu aldrig fanget mig. Hvad kan jeg bruge det til? Jeg er meget forvirret. Det her det er det værste spil at streame, må jeg nok tilstå. Fordi der er så meget data hele tiden over det hele. Vi taler om ham her, fordi det ser ud til det missionen. And we encourage everyone to share their work, their research, etc. Okay. Leo an open source app. Research app do. Why research. Make us irresistible to the gender of our choice? Så det er sikkert sådan et level up system, ikke? If Kung Fu was a gender and not so 1999? Absolutely. Er det bare research app? Det må være vores skill tree, ikke? Yes, det ligner i hvert fald skill tree. Marksmanship, combat exercise, remote control, vehicle hijacking, social engineering, city disruption, Jesus, der er mange ting, tinkering, gadget mastery, upgrade hacking capabilities, hvad med marksmanship, sleight of hand, increases reload speeds, okay, så okay. Hvor er min point? Det tager 2 research points. Hvor meget har jeg? Har jeg det, der står deroppe, som er 4? Tror jeg har. Jeg tror, jeg venter med at åbne for noget. Indtil jeg faktisk ved, hvad jeg skal bruge. Unlock a skill. Okay, lige meget. Jeg skal unlock et eller andet. Jeg kommer til at bruge pistoler. Så. Shunk. Sådan der, så reloader hurtigere. Og tak fordi det blev glad for, at du kan lide os. Hvad synes du om spillet? Forløbet er okay. Jeg er ikke helt overbevist, og jeg synes, grafikken er sgu lidt grov i det. Det er sjovt, jeg synes ikke, jeg har hørt så mange anmeldere nævne det her. Det ser virkelig groft ud, i hvert fald på PlayStation 4. Behold, the wonders of technology. A 3D printer. This is the army. Men det kan godt være, det er noget andet. Jeg ved det ikke. Hvad skal man gøre for at blive mod? Once you master it, voila, hipster merchant of death. Om jeg kan huske dig, Kawaii Girl, ja, hvis det er Kawaii Girl, så ved jeg godt, hvem der er. Halløj, Julie. Skal du have Farpoint til PlayStation VR, når det engang udkommer, det, eller kommer? Det tror jeg er Gaming Explosion. Det var jeg gerne på. Det er et af de der store. Okay, er det vores 3D-printer der? Så vi kan 3D-printe ting. Det kunne jeg godt lide forresten, jeg har spillet Call of Duty færdig. Der kunne jeg godt lide at 3D-printe, at de 3D-printede våben. Det var ret fedt lavet. Det må meget gerne have, at jeg køber den stun gun. Print any weapon. Fint. Hvordan gør jeg det? Okay, jeg skal så bruge musetasterne her.
Weapon slot. Er det rigtig våben her? Det er det. Godt. Wow. Kan jeg få noget, der er billigere? Der. Jeg tænkte, en automatrifle. Det er altså... Er der ikke sådan en single shot rifle, som jeg har lyst til at spare op til? Jeg har en del penge nemlig. Det kunne godt være sådan en her. Og det var en rigtig sniper. Men den her er gratis. Så den køber, den 3D printer vi. En rigtig pistol. Nu kan vi gå bananas. Sej. PS4 Slim vs. Xbox One vs. PlayStation 4. Det ved jeg ikke. Eller PS. Det ved jeg ikke om du mener. Slim Xbox One. Det ved jeg ikke. Kom an på hvad for nogle spil du kan lide. Kan du huske mig? Ja, måske, det ved jeg ikke. Min kat kan være Pikachu. Hvad mener du om det, Philip? Ja, nu har vi et våben. Fint. Print the RC jumper. Okay, så den vil også gerne have, at jeg printer noget andet. Så nu skal vi have en RC jumper. Det var den her nede, ikke? Det må være den der. Print den. I Nørrebutikker kører det samme musik som i Sims Medieval. Okay, det er vildt nok booster, du ved det. Der er sikkert sådan... Ubisoft-spil er så store normalt, eller sådan i hvert fald... Man kan gemme mange ting. Så det er normalt en masse ting. Jeg har også hørt om noget med, at man kan finde sådan tegninger for det, der nok bliver det nye Assassin's Creed i det her spil. Used to equip weapons and gadgets to open equipment. Okay. Deploy og take on quadcopter. Fint nok. Så vi har droner og en masse. Giv mig en mission for helvede. Og jeg kommer ikke til at sige, om den ene konsol er bedre end den anden. Det kommer an på, hvad man kan lide. Så det er en smagssag, det kommer an på den enkelte person. Good to be here, man. Are you all hackers? Yeah, kind of a basic requirement to get invited into the hacker space. But we all have our specialties, like Josh over there. Always building shit that shouldn't work. Now he's trying to build this big ass drone. And Wrench? Good engineer too. But better at breaking shit apart. Okay, så de kalder alle sammen nogle specielle ting inden for hacking. Og hendes hår bevæger sig virkelig sjovt der, sådan. That sex walking around without a face or voice. What about you? What's your superpower? Tactical coordinator or cat herder. Take your pick. I make dead sec go where it has the most impact. You heard of Primate? Det er ham, der er rollen i Pandemic-brætspillet. Det var en snæver reference. Jeg elsker Pandemic-brætspillet. Nogle af jer har måske set, hvor jeg har købt det, eller hvor jeg viste frem en video. Jeg har spillet det så meget, vi har givet det. Vi har stadig ikke vundet rigtigt over det spil endnu. Det er så sjovt. Pandemic, det er sådan et co-op-brætspil, så altså, hvor man er 2-4 spillere mod brætspillet. Og det er helt vildt godt. Visit the follower wall. Okay. Det er hende her. Åbenbart. Jeg forstår ikke det. Det er også fint. Right? This whole place is something. We used to keep track of news feeds on here, but now it's our Stefan Birk. So it knows if we're trending? No. Stefan. It's based on hard values. How many people downloaded our app? Hvorfor vi her egentlig have med en udtaler jeres navn? Det er fint. I opstår i chatten. Det er meget sjovt, hvis I siger noget. I stedet for at spørge, om folk vil sige jeres navn, så stil nogle gode spørgsmål, fordi så bliver jeg nævnt, og så tilføjer jeg også til selve streamen. Det er bare sådan en hint, og altså det er ikke for at være sådan, at spørge med at spørge, men meget sådan. Så bliver I faktisk husket blandt de andre, kan man sige. Så det er en god måde at gøre sig bemærket på i en chat, der er faktisk stille nogle gode spørgsmål. Har lige købt en Xbox One, kun på grund af FIFA. Det har jeg kender flere, der har købt enten en PlayStation 4 eller en Xbox. Hav, det kan jeg gøre mange ting. Jeg kender... En del, der har købt en Xbox One eller PlayStation 4, bare på grund af FIFA og sådan noget. Men det er også... Hvad er det her? Main operation. Ah! Yes! Sådan der. Cool! Det er... Tracking unavailable. Jeg skal vælge Warren Park. Det er... Hovedmissioner. Here we go. Sejt. Så nu tracker vi den. Det er så DeadSec app. Og vi har en gun. Og nu kører vi. Yes! Udenfor, Mester Jekyll. Hvad er min yndlingsfrugt og farve? Ved jeg ikke. Jeg kan... Frugter skifter. Hvad kan jeg godt lide? Jeg kan godt lide pære. Jeg skal
skal vi også finde på godkendelse for at komme ud. Breaking news. Har en augmented reality på, eller hvad? AR-briller, siden han kan se det her. Sådan jeg kan se det her. Godt. Mission and progression. World exploration. NetHack, AeroAir to Awards, bababa. Det er de her spil, hvor du kan spille det alt sammen i sort-hvid, mens du bare scanner alt. Areas of interest contain something to discover. Restricted areas often contain money bags. Okay. Så jeg ville kunne spille helt... Jeg siger til, at jeg tager resten af den her livestream. Bare sådan her. Bare sådan her. Ikke andet. Bare løbe rundt i den her verden. Sådan sort-hvid. Det er snakkelig værd. Men der var et eller andet at samle op her. Gud, det er godt. Hvordan? Det ligger under. Skal jeg bruge den her til at løfte? Det skal jeg nok. Så jeg kan hacke den her måske. Eller hvad? Kan jeg hacke dig? Eller skal jeg seriøst trykke på den? Og jeg skal sikkert udvide mine hacking skills for at hacke den her. Tror jeg? Det er nok sådan noget. Det er nok sådan noget. Fordi jeg kan ikke løfte den der endnu. Jeg hører ikke efter, men det er okay. Jeg er sikker på, at I siger noget godt. Og så fat i en bil. Eller er det måske bare lige herover? På den anden side af parken. Derovre på den anden side af parken, vi løber. 119 seere! Jesus! Okay, er det så nu, hvor jeg... Tak, jeg vidste overhovedet ikke, der var så mange. De, på en eller anden måde kan det godt betale sig bare at oprette en livestream. Bare sådan, her, værsgo, kig med. Så hvis I mor jer, så giv lige nogle like. Det hjælper os rigtig, rigtig meget. Og hvis I vil have, at jeg laver flere sådan nogle out of nowhere, altså bare sådan lidt pludselige livestreams, så skriv det. Skriv det i en kommentar. Det hjælper, så ved jeg det. Nå, vi skal scanne til det ud til. Orange signal. Ham der. Der er et eller andet her. Hvordan vidste du, jeg hedder Julie? Det er dit navn på her på siden. I'm sorry, men det er det. Så... Det er sådan lidt spøjst. Hey, so what's this about Bobo Dix? Bobo Dix, det er godt navn. Album, right? Yeah, I heard. Well, you won't get to hear it. Motherfucker Gene Carcani just put millions on the table to keep it all to himself. Åh, så skal vi hacke et album ud. I ved, sådan nogle problemer os unge har. Systemet prøver at holde et album fra os. Lad os hacke dem for at... Hvorfor er jeg så skeptisk? Kom nu, spil. Vis, at I godt kan. Vis, at gameplayet er sjovt. Kom så. Det har kun taget 57 minutter for det, og jeg er godt nok ikke overbevist nu. Ja, kom så. Shit, troede det her var en beautykanal. Det gør jeg, det bliver det engang. Det ved jeg ikke. Natalie og Birgitte overtager kanalen og laver sådan et eller andet. Bare sådan... Og Mia, det var sådan... Spilministeriet, omvendt. Bare sådan, hvad? Hvor skal jeg hen? Herover? Fortæl mig, hvor jeg skal hen. For jeg er ligeglad med, hvad I siger. Og hvordan skifter jeg på dem? Var det her? Det her. Så jeg har både stun gun, og jeg har en pistol. Lad være med at trække en pistol. Lad være med at trække en pistol. Godt. Og her, der havde vi robotten. Nej, jeg vil ikke sætte den ned. Jeg vil bare lige se den. Callback. Stop med at sætte dig ned og lige en douche. Godt. Der var politi her. Okay, DeadSec app. New... Hvad? Var det en mission? Wow. Så nu har vi en masse missioner. Crime Hunt. High price to pay. Det ser seriøst ud. Sneak peek. Hack Bobo Dix. Nej, det er noget andet. Online. Operation. Det venter jeg lige med. Fordi jeg så, der stod i hvert fald på forsiden, at hvis man spillede online lige nu, så kunne det være, det hakket, men det ville de patche ud. Ej, fuck. Vi tager den der high price to pay. In order to scam pharmaceutical baron, need to prove that we're Bobo Dix. Bobo Dix. Okay. Og så får vi 13.000 følgere. Så det siger, vent lutagende i det her, altså nærmest. Wow, okay. Gud. 13.000, er det ikke mere end ham, hvad hedder han, Max Mønster har fået nu? Kan jeg tage den her bil, egentlig? Kan man bare stille biler her? Kan jeg hacke den her? Hvad hvis jeg bare tager den? Hi Jack. Tak. Hvad står der? Navigating driving, accelerate, bla bla bla. Det her er ikke GTA, men jeg vil gerne køre din cykel. Tak.
Thank you. Hvordan føles det? Meget stabilt. Hold da kæft. Wee! Det føles underligt stabilt der. Okay, og hvorefter den accelererer lige mere, end jeg kan overskue. Men stadig. Den er suget fast til vejen, den her motorcykel. Wee! Kan jeg falde af, hvis jeg kører frontalt ind i en anden bil? Vi sanser den. Det kunne jeg. Men vi er der også næsten. Vi er der ikke næsten overhovedet. Hold da kæft, mand. Vi er langt væk fra. Er Battlefield lidt bedre end Battlefield 4? Hvad synes du er det dårligste Battlefield-spil? Godt spørgsmål, Asger. Battlefield 4 og Battlefield er desværre sammenlignet. Jeg synes, Battlefield 1, det nye Battlefield 1, er virkelig godt. Kan vi køre hen over her? Ja, yeah, det kan vi godt. Vi er på skovtur. Sådan der. Jeg synes virkelig, Battlefield 1 er godt. Altså virkelig godt. Men det er Battlefield. Battlefield 4 havde en masse problemer, men det er spilbart nu. Der er bare ikke så mange spillere tilbage, eller det ved jeg ikke. Jeg vil ikke gætte på, at der er så mange, der spiller Battlefield lidt mere i forhold, eller Battlefield 4 mere i forhold til 1'eren. Er det guitar over det her? Okay. Det er fjendtlige område det her, og de har rifler og alt muligt. Hvad tror I, det her er for et område? Prøv lige at hoppe af, mester. Skal vi prøve at gøre noget, vi sikkert er totalt underpowered? Der er også noget der. Vi har den der stun gun. Spørgsmålet er, om vi skal ind i den røde zone, før der er nogen, der siger noget. Jeg er stadig udenfor. Han står der. Vi er stadig udenfor den røde zone. Stop! Nej! The spiritual organization New Dawn is accusing Oakland City County of Miranda Kamei. Men de andre fik mig. Jeg har ingen idé, hvad jeg skal trykke. Hvad skal jeg trykke, mand? Nej, jeg døde. Jeg blev meget overrasket af de her nyheder, der kom op der. Jeg var bare sådan, det vil jeg gerne i lundkåsen i fremtiden, at der bare kommer et eller andet op. Døde hunden? Det så næsten sådan ud. Nå, vi prøver det. Hvis vi er der, så gør vi det igen. Hvad er bedst, CSGO eller Call of Duty? Det originale Call of Duty. Det er bedst. Nej, Call of Duty 2 er bedst. Hvor er vi henne nu? Vi står her. Tæt på. Meget tæt på. Skal vi prøve... Nej. Du skal ikke tage den der frem. Når der er så mange knapper. Pick up. Pick up. Okay, lad os lige prøve det her igen. Vi er selvfølgelig totalt underpowered. Hej, kan du tale langsommere og fortælle, hvordan redigeres program hedder? Det hedder Adobe Premiere. Lige, der er ikke så meget mere at sige til den der. Udover, jeg skyder ham mere i hovedet nu. Når han står stille. Der. Han døde ikke. Okay. Wow, vildt rekyl den er. Hvordan reloader er? Ikke sådan der. Ikke sådan der, firkant. Der kommer en løbende her, kan jeg se, på kortet. Der kommer, de kommer fra alle sider nu. Jesus, du har en automatrifle, har du ikke? Jeg er død. Det skal jeg ikke gøre igen. Nu gider jeg ikke det her mere. Rip. Ja, rip igen. Jesus. Apple vs. Android. Jeg kan lide begge dele, og jeg har begge dele. Så jeg har både en iPhone og en Android-telefon. Men jeg, lige nu, der kører mest min iPhone, men personligt, jeg tror egentlig bedst, at jeg kan lide Android, men det er bare fordi iPhone og Mac generelt har nogle helt vanvittige låse ting på deres ting. Sådan, hvordan indstiller det her? Og så bare sådan, det kan du ikke. Du kan ikke indstille de her ting. Der er sådan, hvad? Nå. Vi stopper med det der. Det er dejligt, når man er syg, og der kommer live stream. Jeg er også glad for at høre, Oliver. Altså, at du er glad for det. Men god bedring. Og det er lige her? Nej, det er ikke. Det er ikke lige her. Det er faktisk overhovedet ikke lige her. Hey, jeg er inden for den de billede. Prøver du det? Nu tager hun bare et billede af mig. Hey. Hun tog billede. No. Niklas, bare søg på A-D-O-B-E mellemrum P-R-E-M-I-E-R-E, tror jeg. Adobe Premiere. Godt program. Koster mange penge. Ret mange penge. Så det skal lige huske. Det er absolut ikke gratis. Men så det kommer ind på, hvor seriøst man er. Men der er vist nogle relativt billige licenser og sådan noget. Og så er der nogle af os, der er heldige at have det gennem vores arbejde og sådan nogle ting. Men det er dyrt. Det er dyrt. Så ja. Men jeg er bare blevet vant til at bruge det. Så jeg håber, I kan lide den her løbestream. Det er faktisk meget pænt. Når man er herude, så er det sgu meget pænt spil. Altså så de grove kanter lidt ligegyldige. Entering Silicon Valley? No? Okay. Fair nok.
Har du spillet Watch Dogs 1? Ja, det har jeg. En del. Vi er en af vores rigtig, rigtig... Hvis I vil se Watch Dogs 1 faktisk på vores kanal, så prøv at se på Watch Dogs derinde. Hvad er det? Hvorfor er hun blå? New mission. How to earn money. Complete activities in the world. Collect, sell, hack people to access bank accounts. Så vi stjal lige penge fra hende. Super. Ups. Hvor er min health hen? Ja, hvis der er health egentlig. Jeg forstod ikke rigtig, hvor jeg skulle kigge, da jeg døde der før. Det er også lige meget. Det er sikkert bare skærmen, der bliver rød. Ligesom alle andre spil. Er det pengene værd? Altså, er dope eller spillet? Det ved jeg ikke. Jeg ikke. Wow. Jeg ved ikke, om jeg er langt nok ind i det. Forløbig virker det okay. Nu kan vi hack. Oh, shit. Der er ham der. Fyren. Jeg ved, at man måtte se os. Nu har jeg hacket hans telefon i hvert fald. Så ud med os. Var jeg mega sneaky uden overhovedet at vidste det her? How's the soundboard coming? Og jeg kunne selvfølgelig bare fast trap, det havde jeg ikke glemt. Det er en fin lille område. Perfect. I'm gonna visit his mansion. I need to see his face when we do this. Okay. Hvad er det for noget grafik? Nå, vi fik en masse followers på det her. På at dø to gange, og så hacke en telefon uden problemer. Fedt. Lad os se, hvad der ellers er i missioner. De her missioner er meget, meget korte. Jeg vil gerne have noget high price to pay. Fint, vi bliver færdige med den her, og så kan vi sikkert forhåbentlig gøre et eller andet. Tracking mission. Yes. Gør du allerede det? Så er det herovre. Hvor mange... Hvor langt væk? Lad os lige prøve at se. Noodle maps. Det er lige herovre. Så det er op for enden af vejen. Vi løber bare. Nej. Ikke udgive os noget. Skriv i kommentaren efter, så snart skriver at du er premiere. Længere må den, så er det fint. Men skriv det, når streamen er slut, så spørg mig i kommentarerne herinde, og så skal jeg nok skrive det. Eller skriv det på en af de andre videoer lige nu. På min sidste video, Niklas, der gerne vil have det der tekst, så skriv, jeg tror det er en unboxing, bare skriv, hvad hedder programmet på min side, så skal jeg nok skrive, hvad det hedder. Og så er det fint. Hvad er det bedste spil i din mening? Grim Fandango. Jeg har spillet hele spillet igennem på kanalen her, og det er stadig fantastisk. Jeg tror næsten, jeg græd, da jeg sad og spillede det. Det er helt sindssygt, hvor meget det rammer mig stadig. Det er så godt. Helt sindssygt. Jeg elsker jeres intro. Tak, Philip. Eller ikke tak, men godt. Det er Jørgen, der har lavet den. Jørgen, han kan det der med grafik, hvilket er mega fedt. Og godt for alle os andre. Ser det okay ud? Ja, det ser okay ud. Hej. Hej. Oh. Sådan der. Whoops, sådan der. Sådan der. Hvad er det der for en magnet? Eller er det et sving? Eller er det penge? Hvad er det der for noget? Jeg forstår ikke det. Der er sådan et stort dollartegn midt her. Scanner lige området her. Wow. Ja, nu er vi ved stedet. Driver VIP client nearby. Okay, hvad betyder det? At man kan få en bil til eller hvad? Det er også lige meget. Vi skal hen her og kigge. Kigger vi ind i vinduet sådan rent, sådan lykker. Nå, der. Nu hacker vi systemet. Oh yeah. Lad os se. Så, sådan der. Galskov. Tak. Der står Adobe Premiere. Det er sådan det sted, Niklas, som det står i kommentaren lige nu. Så kan du se det. Jeg har selv en kat, der hedder Frodo. Hvad fedt navn. Nå, nu bliver ham her hacket. Time to mess with the farmer clown. This ass face deserves it. Upload virus. Edit. Så nu bliver han hacket ham her. Og så kan vi... Upload virus. Nu uploader vi lige virusen til alt først. Tænker jeg, før vi gør noget. Og så ringer vi til ham. Og det var meget god reaktion, var sådan lidt, hvad sker der? Who is this? Yo, bitch, it's Bobo Dakes. Holy shit. I'm a huge fan, are you taking me up on my offer? Han tror bare på det med det samme. Yeah, I laid down some hot tracks. Really? Fantastic.
Can I get a sample? Born and raised, born and crazed, ain't just blown the fuck away. Real as fuck, okay? He ain't the hero of the story. Don't go out in a blaze of glory. Your best work yet. Okay. Ja ja. Ja ja, jeg kører bare med på det her. Det er fint. No one else gets this, just me. Så ham her, millionær, han vil bare kun hele albummet eller hvad? Og så vil de bare rippe ham for en masse penge. I do. I just need to know how to route it to you. Yo, check it. Ah, there. That's the routing number. Sådan der. Så nu overfører en masse penge. Kan vi kan se på hans indkomst måske. And confirmed. You got it. This is awesome, man. This is like a dream come true. Ah, kan jeg vide om det bygger på ham der What? They say God made man in his own image. Ham der købte de der tabletter eller What are you talking about? Yo, bitch. It's Bobo Dicks. No. No. Nu forstår han, at han er blevet hacket, eller han har sendt pengene forkert. Det er en meget underlig start, det her på spillet, synes jeg, for at være helt ærlig. Jeg er sådan lidt... Ja. Det er stadig, jeg ved ikke, om det er bedre at løbe, end det gør det for dem. Nå, vi klarer det godt. Guys, he just donated 20 million to leukemia research. Rensheim. Fuck the ladder. Lad os se. Hvordan staver du det bedste spil i din mening? Meget godt. Grim Fandango, det er G-R-I-M, mellemrum, F-A-N-D, F-A-N-D-O, nej, ja, Grim, og så F-A-N-D-A-N-G-O. Jesus, jeg er shitty til sådan noget der. Fint, fint. Lad os tage en ny mission. Der er ikke så meget action. Cyberdrive. Seriously released to the media. A spokesperson for New Dawn said that the organization had nothing to do with the leak. Skal vi se en trailer? And in her statement accused Counselor Kamei of taking down Bloom. We need million followers to download our app. Gather followers. Nå, det kan jeg ikke endnu. Men det var den der. Den kan jeg godt. Åh, nu er det mørkt. Kan du spille Forza Horizon 3? Jamen ikke endnu. Det er det PlayStation 4. Så det var ikke mening. Det var ikke mening. Nå, lad os warpe hen. Nu kan jeg trykke bare på midten, og så kommer kortet frem. Thank you. Så hopper vi til HQ, tror jeg. Fast Travel, Hackerspace. Kan du huske mig, Maria? Det ved jeg ikke. Jo, måske. Der er hvad der skete. Det ved jeg ikke rigtigt, Anton. Vi er blevet hacker. Og så har vi hacket nogle ting, blandt andet for at få noget musik. Og det er vist det, forløbet. Det er sådan lidt langsom start. Jeg kunne egentlig bedre lige starte end det andet. Det er jo meget mere. Men det er også, det her, det er oppe hos alle søløverne. Eller sælerne. Er det sæler? Eller søløver? Sæler, tror jeg. Nå. Jeg har bare ikke rigtig fundet en drive endnu på det her spil. Vi har fået slettet, altså der er ikke nogen ond. Måske har vi set den onde fyr, men det eneste, det handler om lige nu, det er, at vi skal have flere følgere. Ligesom os. Husk at abonnere. Eller sådan noget. Nå. Hey, havenisse. Kan jeg trække min pistol derinde? Det kan jeg ikke skyde havenissen. Jeg har lyst til bare at trykke. Det er fint. Ja. Lad mig vælge missionen. Halvanfald. Kom så. Yes, det er fint. Jeg vil ret meget gerne vælge den her mission lige nu. Hold close. Sådan der. Hold close. Tak. Sådan der. Lad os se training. Jeg spiller Watch Dogs 2. Hvad synes du har spillet? Jeg synes, det er okay. Arbejde? Hvad er din seksuelle orientering? Jeg er heteroseksuel. Min kæreste, der var med på kanalen i gang. Ude at synk. Sofus, så bare lige vent noget tid, så burde det blive okay. Det skifter lige i forhold til lys og sådan noget. Ellers så bare lige refresh.
Det plejer, jeg oplever tit, der er nogen, der er ude at synge, hvor det er ude at synge, og så er det ikke for nogen andre. Det ved jeg ikke rigtigt, men det er også en livestream, det kan jeg gå ud. Altså, Julie spørger, eller Kawaii Girl spørger, arbejde? Jeg arbejder hos DR Ultra, eller DR. Jeg står for alt. Jeg står for DR's YouTube-kanaler. Altså, er det mig, der har DR Ultra's YouTube-kanal. Så jeg har set nogle af det inde på DR Ultra's YouTube-kanal. Det er meget hyggeligt. Nå. Så vi ser en trailer for en film. Alle sammen. Fedt. Det er sådan... Og det er ligesom Knight Rider. Bare anderledes. Det er sådan lidt... Max Payne-agtigt. Jeg blev forresten lige færdig med Max Payne her den anden dag. Max Payne 3. Det er et virkelig godt spil. Virkelig godt spil. Max Payne 3. Det kan jeg absolut anbefale. Og det er sådan ligesom, Far Cry, Blood Dragon, gav vide, prøv at se alt det vi ser her, okay, jeg siger det bare lige, hvis der kommer en eller anden dum udvidelse til Watch Dogs 2, så kunne det godt være det her, kunne godt være noget, de fandt på at lave en udvidelse, jeg siger det bare lige, ja det er fint, men Max Payne 3, jeg tror ikke det koster alle meget mere, det var virkelig godt spil, jeg kunne virkelig, virkelig godt lide det, virkelig god action, og tak for ældste, er noget DR, nogen, der vil spille Watch Dogs 2 med mig? Jeg kan ikke finde ud af at spille online nu. Hvordan kan du spille det allerede? Det er udkommet. Watch Dogs 2, det udkom i går. Jeg ville gerne have streamet det i går, men så skulle den have en opdatering til. Men det udkom i går til Xbox One og PlayStation 4. Og så kommer det til PC den 29. Udover det, så får vi tit. Altså, hvis du ser spillet på kanalen før tid, så er det fordi, vi får dem tit tilsendt før tid. Af de dejlige udgivere. 113 likes. Jesus, tak alle sammen. Det sætter vildt meget pris på. I er fantastiske. Det er så sødt. Hvis det er rigtigt, men hvis det er rigtigt jul, så virkelig, virkelig fedt. Kan du anbefale spillet? Jeg er moderat lige nu. Det er også... Wow. Jeg kan godt lide, hvordan de har lavet de her ting her. Nå, så nu har de lavet traileren om til noget af deres eget. Det er meget fed grafisk stil, det her. It seems like you could do with a lesson on what hackers are capable of, and since you didn't come to us to learn, we'll come to you to teach. Nå, så var det hackere, de brød ind hos, og så dræbte, eller hvad? Nå, men hvad var det, du skulle sige? Jo, det der med at anbefale spil for tiden specielt, det synes jeg er lidt svært, fordi der er simpelthen så mange spil for tiden. Altså helt latterligt mange spil. Okay, bare, så hopper vi herover sådan for. Fast travel unavailable. Okay, det gør vi så ikke. Her? Fast travel. Okay, man kan ikke bare fast travel rundt. Fair nok. Bounty hunter. Trigger bounty. Vi tager en bil. Kan vi også lige prøve det. Men det er bare, der er så mange spil for tiden. Altså gode spil. Altså Call of Duty, som jeg så synes er en glimrende singleplayer del. Eller glimrende, ikke så god. Der er nogen, der har kørt det op. Jeg så, der er nogen, der har 9 ud af 10 og sådan noget. Fordi det var en fantastisk singleplayer del. Det giver ingen mening efter min mening overhovedet. Det var godt nok, men vi har haft nogle bedre nogle tidligere år. Det var fint nok, men det var sjovt. Det var mere det. Og det er endda et af de mindre spil, efter min mening, for tiden. Jeg synes helt klart, at spil som... Kan vi stille den her? Spil som Battlefield 1 og Titanfall 2 er sublime spil. Titanfall 2 har... Er for det første fantastisk morsomt at spille i multiplayer. Virkelig, virkelig sjovt. Masser at låse op for. Opgradere og tilpasse sin Titan. Alle de her ting. Men singleplayer-delen er virkelig også god. Jeg kan så meget anbefale jer. Hvis I har Titanfall 2, husk at spille singleplayer-delen. Det starter langsomt, men efter noget tid, så smider der altså nogle fantastiske missioner i hovedet på en. Der er sådan en med... Jeg vil ikke afsløre for meget, men der er en, hvor man kan lidt pille ved... virkeligheden, så at sige. Skifte lidt med tid. Og den mission er mindbendingly god. Plus at man får et virkelig godt forhold til sin Titan. Altså man lærer den at kende. Virkelig, det er virkelig godt spil Titanfall 2. Jeg tænkte nok, jeg kunne gøre det. Jeg vidste, det var mange klister. Kom så! Vi vedlagde så meget der. Jeg synes, det er synd, Titanfall 2 udkommet midt imellem Call of Duty og... Donk. Lidt lige midt imellem Call of Duty og Battlefield. Fordi der er helt sikkert nogen, der vil overse Titanfall. Selvom det altså, efter min mening i hvert fald, er bedre end,
end Call of Duty. Titanfall 2 er vildt godt. Motion Picture Studios. Jeg har aldrig forstået det med folk, der skriver, at de har lavet dislike. Det har jeg aldrig forstået. Folk, der disliker, så har hellere skrivet det i en kommentar, hvad det er, I kan lide ved det. Så giver I faktisk folk en chance for, at ændre det, I vil. Altså sådan, hvis man siger, lyden er ikke høj nok, der var et eller andet, du er en kedelig person, dit hår er grimt, et eller andet. Måske skal I ikke skrive det til alle. Jeg vil nok overleve, hvis I skriver det til mig, men der er nogen, hvor I selvfølgelig ikke skriver sådan noget, fordi så bliver I bare opfattet som douchebags. Men i stedet for at give dislike, eller I må også gerne give dislike, men så skriv, hvad det er, der kan blive ændret. Det er meget bedre. Use the jumper to access markers where markers can. The jumper can interact with. Okay. Hvordan helvede skal vi få den der? Jeg har lige åbnet den der. Uden nogen store problemer, men spørgsmålet er, om der er en masse vagter herinde. Og i så fald kan jeg dræbe dem. Der var en ånd der. Der er to der. Okay, guys, I'm in. Ja, du er. Og jeg kan nok fælde de her to, tænker jeg, på den her. Så vi hacker den her. Og så laver... Det der med proximity, var det sådan her? Det forstod jeg aldrig helt. For at være helt ærlig. Wow, jeg lagde dem sgu ned på den. Og så åbnede vi døren. Oh, shit. Han har nok set Line nu. Han har ikke set mig. Han har set mig. Nå, nu searcher han. Nej, ikke! Han så mig. Men jeg ved ikke, om han så mig. Fuck dig. Hun sagde ordentligt Gustav. Eller ved ikke, om det var mig eller nogen andre. Er spillet udkommet? Ja, det er udkommet til konsoller. Yes, perfekt Niklas, jeg svarer dig senere. Det er helt fint. Hvilken platform bør man vælge? Computer eller PS4 Xbox One? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke endnu. DRK33XQB. Det ved jeg ikke endnu, men det er et godt spørgsmål. Forhåbentlig får jeg fat i PC-versionen, så jeg kan fortælle det. Jeg plejer at foretrække at spille de her spil på konsol, men jeg synes godt nok, grafikken er lige grov. Åh, nu står. Ej, hvor sjovt. Prøv at se, hvordan de reagerer. Nej, men jeg... står bare og skriger. Skrig igen. Og alle kommer ud nu. Nå, men lige nu synes jeg godt nok, at grafikken er lige sådan grov nok i det. Er de her sikkerhedsvagter overhovedet? Ja, de er i hvert fald en... Nej, det er måske deres humør. Der var noget security der. Der er de røde. De her, de er ikke sikkerhedsfolk. Aha. Lad os lige prøve at hægge det her. Har du spillet FIFA? Jeg er dårlig til FIFA. Jeg har spillet før i tiden. Wow, okay. Når de virkelig... Nu går de og searcher. Så er det i hvert fald nogen af dem gør. Den her person gør. Kan jeg hacke ham? Jeg ved ikke, hvad jeg lige gjorde. Botnet recharge. Jeg tror, jeg stjal noget for den her person ved at gøre det der. Måske. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad de her hacks gør, for at være helt ærlig. Downloading pages. Hvordan kan jeg downloade pages? Nej, det er også lige meget. I found it. We got the full scripted cyber drive. Hvad? Download studio emails. Kan jeg gøre alt det her udefra, tror I? Det kan jeg måske godt. Ej, hvor sjovt. Hvis jeg kan det, så er det faktisk ret fedt. Der var et eller andet herovre. Her. Hvad var det her? Pick up. Og det er nok fysisk. Men den her. Start. Ah, physical hack. Så jeg skal igennem her. Fint nok. Og så er der de her breakers her. Se her. Jeg skal ind, tror jeg. Men det her er en meget sjov måde lige at opdage tingene på. Og de her er... Kan jeg sælge den her persons penge? Det er ret vildt det der med, at jeg kan bare fikse de her ting fra afstand af. Det er sådan lidt sjovt. Og så er der deroppe, der er et hack, som jeg skal på en eller anden måde komme op til her. Spørgsmålet om jeg kan nå det fra det her kamera her. Det kan jeg nok ikke, men jo, jeg kan åbne døren her. Så er den dør åben. Og nu ryger jeg tilbage til den her kamera, kan jeg ikke gøre her. Så jeg skal fysisk op, tror jeg.
lad os prøve at snige os ind og se, hvad der sker. Det er sjovt. Hvor længe bliver videoen? Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke nu. Men, oh, wow, halløj. Og så kigger jeg direkte på den der her. Kan jeg komme ind her? Ah, der kan den der rulleting komme ind. Selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig. Men skal jeg bruge den til noget? Lad os prøve at komme ind i stedet for, tænker jeg. Og det er som om, måske jeg kan kravle op der, tænker jeg. Nej. Ej, det er sgu nok lige højt nok op. Okay. Eller hvad? Vi kommer ind her. Lad os lige lukke efter os. Godt. Vi har fjender der, der. 3, 4, 5 fjender. Vi skal ovenpå på en eller anden måde. Vi har en pistol. Vi kan gå all crazy med det. Der skal jeg nok bare lige gemme mig lidt mere. Hvad synes I? Skriv kommentarerne. Skal jeg gå stealth, snige, eller skal jeg skyde dem? Jeg kan ikke lave en præcis opdeling eller opstemning, men jeg kigger lige, om der er en eller anden overvægt. Så jeg venter lige på, at I svarer. Skal jeg action eller stealth? Skriv det i kommentarerne. Venter lidt. Og så sidder jeg lige og sager lidt imens, men vi prøver lige at spotte alle folk imens på kameraet. Der er også en der, men det tror jeg er ligegyldigt, vi har kameraet der. Nå, det er fordi, jeg havde den på scanner mode. Okay, nu kan jeg faktisk se stedet. Og det er meningen, vi skal derop, ikke? Det tror jeg. Jeg tror, det var... hvor var det henne? Det var derovre. Det er der, vi skal ind. Så vi skal op der. Vi er herovre, tror jeg. Er vi ikke? Vi er sådan hernede et sted. Så vi skal op af bagtrappen, op her og ind der. Find the closed circuit. Det er derovre et sted. Et. All in, skyd, sni, stealth, stealth, sni, sni, stealth. Okay, der er flere, der siger sni. Så det prøver vi. Det er fedt, ja. Men så kan vi tage noget, ved I hvad, jeg skal slet ikke. Det kan meget hurtigt gå over i skyd, tror jeg. Nu prøver vi lige her. Det var dumt. Dumt at gøre, han stod lige der. Men vi har dem derovre, vi har her, vi har her. Han er væk nu. Så, hvad er det? Nå, det er en af de der, jeg kan eksplodere kasser. Som kasserne jo siger, som I ved. Godt. Jeg tror ikke, der er andre heroppe, så vi laver en her. Og så hiver vi ham om hjørnet lige om 2 sekunder. Og absolut smadrer ham. Kom så. Giv mig et melee, eller melee. Hop, du ryger om hjørnet. Du må godt lige trække ham lidt mere ind til siden. God damn. Fuck. Okay, men det gjorde han så ikke. Jeg ville jo så ret gerne have haft, at han faktisk hæver ham helt ind til siden. Nu kan vi, hvis jeg attracter der, så er det muligt, at der er andre, der kommer ind. Men det vi i stedet for kan gøre, det er, at vi kan lige se for det første, om der er andre, der sniger sig ind på os. Der er en dernede. Det er derop, vi skal, men der er også noget herinde, er der ikke? Der er noget der, pick up. Jeg tror godt, vi kan overraske ham her. Sådan der for eksempel. Kom så. Undersøg sagen. Du vil jo gerne. Yes. Gud fanden vil du det. Kom nu. Undersøg sagen. Okay, så undersøger jeg dig. Med min billardkugle. Eller min arm. Mit re- okay, det ved jeg ikke godt. Ej, det er nok her, vi skal. Firkant. Eller trekant. Firkant. Jeg hedder Thomas. Du behøver ikke gå ind. Find robotten over. Jamen, jeg vil hellere gå ind, det er sjovere. Men okay, så robotten kunne simpelthen hacke det. Hvad er det? Hvor de er penge henne? Der. Well, seems I got everything. What about the car? It isn't here. We'll have to track it down some other way. Jeg bliver sikkert, jeg bliver sommer bustet lige om lidt. Jeg siger det bare lige. Hvordan kommer ind her? Da jeg finder de der notes. Her. Unlock. Okay. Hvad for et level er du i Star Wars? Det er lang tid siden, jeg har spillet det. Det ved jeg sgu ikke. Okay, så levels det her, der kan jeg også bare... det kunne godt være et sted, der var folk. Sådan der, pick up. Fik nogle... en noodle, 2 microcomputer. Fair nok. Nå, og så skal vi... derop. Eller potentielt skal vi derop. Jeg er ikke sikker på, at vi skal. Der var en, der var ved at se mig. Nej, han står der. Der er ret åbent her. Kig væk. Du kigger væk, gør du ikke? Jo, du gør. Ham kan jeg godt... kan jeg vide, om jeg kan kvæle ham? Det er nok en dårlig idé, det her, ikke? Kan jeg hacke computeren, uden at nogen siger noget?
access key. Jeg ved ikke, hvad det var til, men nu har jeg den. Nå, leave the area. Men jeg har en access key. Hvad fanden bruger jeg det til? Det er også lige meget. Vi er på vej ud nu. Nu skal lige være lidt sneaky her. Der er exit. Vi kan også exit ud herop. Lad os gøre det i stedet for. Sådan der. Er der vagter her? Nej. Så lukker vi døren. Dut. Så tror jeg, vi kan hoppe ned her. Lad os lige være sikre også, at der ikke er nogen vagter. Det er der ikke. Så vi kan hoppe ned her, tror jeg. Uden at dø. Så synes jeg også, vi skal lukke døren efter os. Sådan der. Eller bum. Sådan der. Leave the area. Perfekt. Det gik fint. Der er problemer. Hvad er meningen med spillet indtil videre? Se, det er et godt spørgsmål, David. Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det ved jeg ikke. Jeg ved, det er fedt følgere at blive en stor hackergruppe. Det er sådan lidt stenet motivation for det. Jeg tror faktisk, at jeg stopper om lidt. Har du Dead Island? Jeg har Dead Island. Det er okay. Der er endnu en af de der mærkelige grupper. Eller hvad er det? Bare onde mennesker i en park. Pick up. Og de har penge. Og kører vi ind i en deadsec ting. Og fik en masse nye følgere. Stiger vi i level. Så vi fik 4 research points. Åh, vi har mange flere følgere end spilministeriet har dem. Nå, men det gik fint nok. Ved I hvad, jeg tror jeg stopper den her stream, fordi jeg synes det er lidt stille lige nu. Men det er fint nok. Også fordi det er muligt, at det her det er ikke den sidste stream med spillet. Det er også lidt det. Jeg går rundt med pistolen, det var det idiotisk mig. Fordi jeg håber måske, hvis jeg skal lige høre om Jørgen vil tage sig af det, eller om jeg skal gøre det. Men ellers så vil jeg muligvis se på PC-versionen og se, hvordan den kører, når den udkommer senere. Nok ikke lige når den udkommer, men på et tidspunkt. Og jeg har Dead Island, det er okay. Thomas, du må ikke bande. Jeg kommer til at bande hele tiden, Nikolaj, men det er godt, du siger det. Jeg kommer hele tiden til at bande. Det er ret irriterende. Det er en dårlig vane. Nå. Og Julie stiller et spørgsmål. Har mødt en dreng på 14, der kalder mig bedste ven? Og er det mærkeligt? Og du er 10. Er det mærkeligt? Det ved jeg ikke, Julie. Det ved jeg sgu ikke. Men det, at du tænker over det, det er en rigtig god ting. Altid tænk om derude. Verden er fyldt med mærkelige mennesker, selvom jeg tror ikke, en 14-årig er det mest skadelige, man kan finde. Men det skal ikke slutte af med sådan en alt for hård snak her. Men jeg vil meget gerne lige fortælle jer alle sammen, fordi der er en masse unge mennesker derude, at tænk jer nu om, når I er på nettet. For Guds skyld, tænk jer om. Det er vigtigt, og jeg ved, at rigtig mange af jer er rigtig gode til at tænke jer om. Men jeg har lært en masse igennem DR. Heldigvis har jeg været til en masse ting med Red Barnet, som er en fantastisk organisation, og har desværre hørt en masse forfærdelige historier om, og det er slet ikke for at skræmme jer, men bare med nogle unge mennesker, der ikke måske tænker sig godt om på nettet, og nogen, der udnytter det og sådan nogle ting. Men seriøst, bare lige tænk jer om der alle sammen. Lad være med bare at møde folk, sådan, som I kun har skrevet med på nettet og sådan nogle ting, og altid lige være lidt kritisk. Det er den korte version af det. Jeg vil ikke skræmme jer for meget, fordi det bare lige tænk om. Men det er unge mennesker, og jeg er sikker på også jer derude, er heldigvis blevet meget, meget bedre til at begå sig på nettet, end hvad de var før i tiden. I ved godt, mange af jer, at I ikke bare skal sende telefonnummer til folk, eller bare mødes med folk på deres private adresse, eller sådan nogle ting. I tænker jo om, det er jeg glad for. Husk det, alle sammen. Det er vigtigt, fordi Jesus, der findes nogle mærkelige mennesker derude, som ikke kan finde ud af at begå sig blandt os normale mennesker. Lad os lige, hvor skal vi, hvad er det? Det er en biograf. Main operation. Jeg tror bare, vi slutter her. Jeg tror måske også bare, jeg er træt i det lige nu, men jeg synes ikke, det her spil har sgu ikke rigtig imponeret mig. Golden Gate Park, la la la. Det er okay, men ikke fantastisk. Men det er forhåbentlig ikke første gang, eller sidste gang, vi laver noget med det, fordi det kan også være, at jeg spiller noget af det i mellemtiden, hvor jeg faktisk følger med. Mødte ham i skolen, okay Julie, så hvis du mødte ham i virkeligheden, men bare, der er jo ingen, der stresser. Bare, det er fint at være venner og tale om ting og sådan nogle ting, så det er fint. Men godt, du spørger. Lad os se. Og godt, du spørger, måske bare her, men prøv at tale med nogle venner om det, fordi du tænker tydeligvis over det, så
Tag med nogle venner om det, og forhåbentlig er der også nogle af jer, der har nogle forældre, I kan tale med sådan nogle ting om. Fordi, bare husk, det er forresten noget, jeg begynder at tænke over. Husk nu, jeres forældre har også været unge engang. Og har prøvet, folk har bare stået i en lidt anden situation end jer. Så jeg ved, at der er rigtig mange forældre, der faktisk sætter pris på sådan nogle ting. Det er rigtig, rigtig godt at tale med jeres forældre om ting, fordi de også... Og det her, det siger jeg kun, fordi jeg ikke havde det sådan som barn selv. Jeres forældre er sgu også normale mennesker. Så de er ikke bare jeres forældre. Det er også mennesker, der selv har oplevet en hel masse mærkelige ting, da de var unge. Så det med, de lærer I også noget, I ældre. Det er det sjove, men find ud af sådan, vent lige lidt. Mor, var du lige så dum, som jeg var, da du var 15? Virkelig godt. Det finder man bare ud af det. Nå. Bare se, du ved, ja, min parkour er god, eller min karakter er god til parkour, det har jeg set faktisk. Han laver nogle mærkelige hop og sådan noget ud over ting, selvom jeg ikke har bedt ham om det. Det er meget sjovt, men faktisk en pænt nok spil. Det er det groft i kanterne, jeg håber PC-versionen er smooth og alt muligt. Men meget farverigt spil, det sætter meget stor pris på. Så foreløbig en moderat anbefaling af Watch Dogs. Jeg har set, at jeg har fået gode anmeldelser, det kan være, det bliver bedre, det tror jeg, det gør. Men selve kontrollen virker fint. Det ser ud til at blive bedre til det her med at hacke ting og sådan noget løbende. Og det troede jeg ikke, jeg ville fange. Så jeg har kun spillet det i hvad, halvanden time. Og det begyndte at blive bedre. Så det fungerer. Det fungerer, som det skal. Lad os se. Og ja. Jeg har lige læst bogen Robinson Crusoe fra 1845. Wow. Huster. Fedt. Jeg ville ønske, at jeg var typen, der kunne læse bøger. Det er simpelthen bare ikke. Har du Red Dead Redemption? Ja, det har jeg. Det er virkelig godt. Jørgen har lavet streamet på kanalen. Hvis I ikke har Red Dead Redemption og har en Xbox One, så køb det. Eller, nu skal jeg selvfølgelig ikke sige, brug jeres penge, men jeg tror, det koster så lidt, hvis man køber det der, og det er altså et sindssygt godt spil. Det kan godt være, at grafikken ikke er helt så god, som det, man ser nu til dags, men spillet er så godt. Så, yes. Virkelig, virkelig godt. Så tak fordi I gad at kigge med. Jeg slutter af nu. Tak fordi I gad at kigge med. Hvis I kunne lide videoen, som altid, så giv et like og abonner på os. Jeg ved godt, det var en lidt forhastet stream, men jeg har nogle ting at nå, men jeg vil bare gerne vise det her spil, fordi jeg havde faktisk glædet mig til at spille det, og det virker okay. Så tak fordi I alle sammen gad at kigge med, som jeg har sagt 20 gange på kanalen. Hold øje med kanalen som altid, det kan være, at vi pludselig dukker op og laver en livestream ud af intet, som i dag. Og selvfølgelig, hvis I ikke har set det hele, så husk, at den selvfølgelig bliver liggende på kanalen. Og det kan godt være, at den opfører sig lidt mærkeligt de første 24 timer efter det er blevet sendt. Fordi så skal YouTube lige behandle det, men efter kan I bare se den, som I vil. Og for jer, der har lyst til at se og spille Watch Dogs 1, så søg på kanalen Watch Dogs. Der er en lang, virkelig sjov stream med Jørgen og jeg. Jørgen og mig. Men hvor vi sidder og spiller det første Watch Dogs, og det er en vild sjov stream. Vi burde have lavet highlight af den dengang. Den er mange år gammel, men det er virkelig, virkelig sjovt. Fordi vi spiller online, og ting går helt galt. Det er virkelig, virkelig sjovt. Så tak fordi I gad kigge med. Jeg prøver at slukke for det her nu. Og så skal jeg selvfølgelig nok komme med noget nyt halløj på kanalen. Forhåbentlig ikke så lang tid. Vi er super glade for, at I gider at kigge med. Det er vi alle sammen. Det er så fedt, at I stadig følger os. Det er så fedt, at I gider at bruge tid på os. Så det sætter vi vanvittigt, vanvittigt meget pris på. Så vi ses alle sammen.